So let me be clear. BP is responsible for this leak. BP will be paying the bill. En fredelig dag på frelseskyen Henrik den 11. Her er Gløk og Bjellebjørne. Vi skal med bus til havets bund for at leve som fisk. Er rullerbussen forsinket, Bjellebjørne? Nå, okay. Der er skos i net af min drøbel. Så er det vist nok tid for din sækloppe. Det går i horisonten. Der vil du finde svaret. En tog. Ja, vi skulle med bussen. Og så nakker det bare den bipelexarvalut. Her er Gløk. Det smelter på tungen. Føj. Togkontrolløren sugede toget med, og der var Anna Idyl på Henrik den 11. Nå, der var tog med en sugemand som chauffør. Lad os nappe den kildende busseren. BP will be paying the bill.